Lille vildmose er ikke så lille endda. Tværtimod er den stor, våd og vild. Det store område på 7.600 hektar er ægte dansk vildmark med skud og uberørt natur samt et eneste dyreliv. En turrig og mark ikke ved indsigt mark. Lille vildmose er også lavet om at høre en fan i vadehavet. I vildlandet på kanten af Kattegat og lige syd for Limfjorden er der rige muligheder for at udforske terrænet til fods på cykel eller i bus og bil. I græsningsskovene lever nogle af Danmarks største bestande af krondyr. Her lever også Danmarks ældste og største bestand på ca. 150 vildsvin. Landskabet i Lille Vildmose er yderst varieret med åbne, vidtstrakte flader af højmoser, søer, græsmarker med heste og kreaturer, birkekrat, græsningsskove med krondyr og vildsvin, sletter og brune partier med en produktion af spagnum, der er på vej til at stoppe, hvorpå den våde mosenatur skal genoprettes. Set fra de 30-40 meter høje bakker, der løber i nord-sydlig retning vest for Lille Vildmose, kan man fra flere udsigtspunkter fornemme området som en organisme, hvor hjerteslagene kommer fra højmosen. I himmelrummet over mosens åbne vidder har man de største chancer i Danmark for at opleve kongeørns svæv over sine jagtmarker, for vildmuselen er det andet kongeørns vugge. Siden 1995 har der yngre kongeørn Lille Vildmose skove, og nu har også den endnu større havørn etableret sig i området. Ørnene er med til at sætte en streg under naturs storhed i moselandet. De mægtige rovfugle jager i sommeren våd og skraver. I kolonien ved Tofte Sø. I flere år har Vildmosens centrale sø, der ligger som en gylden smørklat i det naturlige område, huset Danmarks største koloni af skarver på ca. 4.000 par, men nu er kolonien blevet mindre, måske fordi der er mangel på fisk i Kattegat, måske fordi ørnene jager skarverne og stræbte. Nogle skarver de gik til skildflyttet i 2015 i Lille Vildmose. Elgene blev ud fra Sverige, og siden 2015 er flere kommet til. Både fordi der er blevet sat flere ud i naturen, men også fordi de, der er der, trives og har formeret sig. I 2020 var der ca. 20 elge i Lille Vildmose. Siden sommeren 2016 har der været muligheder for at se de imponerende dyr bevæge sig rundt i Danmarks største fredede landområde, nøjagtigt som de gjorde for 5.000 år siden. Elgen, som er den største af verdens nulevende hjortearter, vejer 300-500 kilo og vil derfor sætte en anselig fodaftryk i Lille Vildmose i bogstaveligste forstand. Elgene er ikke kommet til Lille Vildmose uden grund. De er her for at hjælpe med genopretningen af den interessante højmose med det unikke fugle- og planteliv, der hører til. Det er elgens evne til at begå sig i sumpede og våde områder, der gør de store pattedyr interessant at arbejde med i vildmosen. Elgene finder deres føde i områder, hvor kronvildtet og rådyrene ikke kommer i samme grad, og de kan derfor hjælpe med at holde birk og pil væk fra højmosen, så træerne ikke udtørrer mosen. Hvis pil og birk skulle holdes nede ved brug af maskiner og manuelt arbejde, ville det koste op mod 1 million kroner hvert år. Tørvelaget på op til 5 meters tykkelse førte under 2. verdenskrig til en stor produktion af tørv til opvarmning. Produktionen blev senere omstillet til spagnum til gartnerier og haver, en produktion som fortsatte indtil 2008. Til transport af det udvindende tørv findes i mosen Danmarks største net af industribaner med smalspor. I stenalderen var området dækket af hav. I forbindelse med senere landhævninger afspærrede strandvolde mod øst områdets forbindelse med havet, hvorved der opstod en lavvandet salthøjde lagunesø. Fortsat landhævning bevirkede, at lagunen blev til en egentlig sø. Dernæst til en lavmose og endelig til tørt land. I jernalderen blev klimaet mere nedbørsrigt, og de store regnmængder, som faldt i området, kunne ikke slippe væk, hvorfor tørvemos spredte sig. Tørvemos opsuger vand som en svamp.
det vokser opad, men samtidig dør de nederste lag af tørvemosset, og derved dannes midtertykke lag tørv. Tidspunkt, hvor tørvelaget blev så tykt, at det ikke længere havde forbindelse med det mineralholdige grundvand, og det bevirker, at al vandtilførsel nu kan ske som regnvand eller sne. Da denne nedbør er næringsfattig, forandres plantevæksten, i det tørvemosset vokser mest i de centrale dele og mindre udad til mod randen af området. Derved omdannes mosen til en højmose med form som en lav kuppel, men i takt med den tiltagende højde bliver der stadig sværere for mosen at opsuge tilstrækkeligt med vand, og derved kan lynghede samt kratbevoksninger af piletræ og birk få fodfæste og brede sig på mosens overflade. Visse steder, der i stenalderen havde været små øer og holme, har tørvemosset ikke kunnet få fodfæste, og da den omkringliggende mose voksede højere end deres niveau, blev de omdannet til lavvandede søer.